I udkanten af København befinder videobilen sig på første række, da en varebil kører, som om den ejer hele Motorringvej 3. Det er sjældent, vi ser en bilist, der får så mange klip og en stor bøde på så kort en strækning. Vi på Motorring 3 ved Gentofte i Nordsjællands politikreds. Min kollega er ude og køre patrulje i sin videobil. Og straks så bliver han overhalet af en hvid varebil. Den kommer rigtig, rigtig stærkt bagfra. Selve motorvejstykket her er præget af utrolig meget trafik stort set døgnet rundt. Ydermere så er der tilkørsler og frakørsler næsten for hver 500 meter. Altså der er simpelthen så mange biler, der kører ind og ud på den her motorvej. Føreren af varebilen, han er ekstremt travlt åbenbart, fordi lige pludselig så kører han tværs over tre vognbaner og ind over en spærrelinje. Jeg tvivler faktisk på, at han overhovedet når at orientere sig i det, han laver de her vognbaneskift. Det er jo ren held, at der ikke sker nogen uheld. Lige nøjagtigt den her manøvre, lige nøjagtigt ved den her frakørsel, er det her ikke særsyn. Vi ser det rigtig, rigtig tit, at der kommer nogen, som lige skal af på den her frakørsel, og så kører de så langt frem som overhovedet muligt og presser sig ind, og det skaber nogle utrolig farlige situationer. Føreren af varebilen har tilsyneladende ekstremt travlt. Altså, nu kører han over endnu en spærrelinje. Hvad pokker er det, han skal nå? Jeg begynder at tvivle på, om føreren af den her varebil overhovedet har et kørekort. Altså, nu kører han direkte over for rødt lys. Hvad sidder han og laver? På en meget kort strækning, så begår den her varebil flere alvorlige overtrædelser, og det viser jo, at man kører fuldstændig uforsvarligt. Min kollega i videobilen har tilsyneladende set nok, så han tænder for videobilens udrykningssignaler, og føreren af varebilen reagerer så også på det og trækker ind til højre. Føreren af varebilen, han vælger at holde ved en indkørsel til noget erhverv, tror jeg det er. Og min kollega i videobilen, han får lige klemt sig ind. Nu holder vi forholdsvis tæt på den her varebil her. Og det betyder så også, at min kollega i videobilen, han vælger at zoome ud, sådan, så vi kan se hele varebilen. Og det er også vigtigt, fordi når føreren stiger ud, så vil vi gerne kunne se, hvem det er, der har kørt bilen, og det vil vi gerne have på video. Så derfor så zoomer han lige ud. Føreren af varebilen bliver dømt for at køre 120 km i timen, hvor han må køre 90. Han overskrider flere spærrelinjer, og han kører også frem for rødt lys. Overtrædelserne her stod ikke alene. Føreren af varebilen havde lavet langt flere overtrædelser fra tidligere, og de overtrædelser de blev taget med i afgørelsen. Sagen ender med, at han får en bøde på 13.500 kroner, en ubetinget frakendelse af kørekortet i 6 måneder og 5 klip. Altså, jeg har godt nok set mange ting i min tid i trafikken som færdselsbetjent, men det her er da noget nær rekorden af, hvor mange klip, man kan indsamle på så kort tid. Jeg håber, at føreren lærer noget af det her, men den måde, han har kørt på så kort en strækning, så kunne jeg være bekymret for, at han overhovedet har lært noget. I denne sag bliver det rigtig dyrt for føreren af en grå Fiat Punto. Nu skal vi se en bilist, der har glemt alt, hvad han lærte, da han tog kørekort. Vi kører på Svendsagervej i Odense, i Fyns politikreds. Vi kører på en vej, der ligger i udkanten af Odense. Vejen er stadigvæk inden for byzonen, men det er tilladt at køre 60 km i timen her. Vores videobiler er jo civile. De ligner alle mulige andre biler, der kører rundt i trafikken helt normalt. Jeg ved godt, at der er nogen, der godt kan spotte dem på lang afstand, fordi de måske har set dem før, eller de mener, de kan. Men vores biler ser dog så almindelige ud, at vi blender fuldstændig ind i den almindelige trafik. Der er jo mange, der tror, at vi kun kører rundt i Passater, men det gør vi altså ikke. Vores civile videobiler er forskellige mærker og forskellige modeller. Vi oplever også, at der er nogen, der tager billeder af vores biler, når vi har standset andre køretøjer og deler det. Men altså, der har vi nogle smarte tricks i ærmet, så bytter vi biler rundt nogle gange, så man kan ikke rigtig vide sig sikker. Min kollega han bliver overhalet af en lille Fiat Punto. Og den kører alt for hurtigt i forhold til det tilladte. Og der, hvor den overhaler, der er der faktisk skiltet ned til kun 50 km i timen. Min kollega han starter straks en hastighedsmåling. Og på trods af, at der er hastighedsnedsættende foranstaltninger, såsom fartbom, jamen så er føreren af Fiat Puntoen fuldstændig ligeglad. Han flyver ind over de der fartbom. Jeg tror ikke, det er særlig behageligt. Vejbom, det er dimensioneret til, at de fleste biler kan køre over med 50 km i timen. Hvis man øger den hastighed, eksempelvis helt op til det dobbelte, når man har kørt lidt for hurtigt,
så har man også de dobbelte skadepotentiale på bilen. Så det vil sige, at vitale dele på bilen kan gå i stykker. De dele, der er nederst under bilen, de er første fare for at blive ramt. Det vil sige, at det kan være, at vi er heldige, at det kun er bundkart, motor, gearkasse, kølesystem, den slags ting. Det er pisse dyrt, men vi kan leve med det. Men det kan også være styretøjsdelen, og det kan være affjedring og så videre, altså helt hjuleophæng. Og det betyder, at vi har en bil efterfølgende, som vi ikke kan styre. Og så har vi en hjemløs Tornado med 100 km i timen, vi ikke kan gøre noget ved. Bare et øjebliks uopmærksomhed, så kan det gå galt. Ved Odense ligger videobilen bag en grå Fiat, der kører alt for hurtigt i en byzone. Vi kan se på videobilens speedometer, at vi kommer op og kører 92 km i timen, bare for at følge med den her lille Fiat Punto. Det er jo super hurtigt inden for bygrænsen. Altså, hvad tænker han på? Når vi kører i et byområde, så er der mange flere trafikanter. Fodgængere, cyklister, biler, parkerede biler, lastbiler og folk, der kører ind og ud af indkørsler. Vi får afsluttet hastighedsmålingen, og den viser, at han kører 71 km i timen i gennemsnit. Der er måske nogen, der vil sige, at om 71 km i timen, det er jo ikke så stærkt. Altså, der er jo bare 50 eller 60, eller, altså, så går det jo nok. Men jeg vil faktisk sige, at det er jo faktisk rigtig stærkt, fordi det er en gennemsnitshastighed. Man kan jo lige netop se, at der går mennesker herinde på fortovet. Mister han herredømmet over bilen, rammer de her mennesker her, så kan de faktisk dø. Han har overhovedet ikke respekt for noget som helst. Vi kommer frem til et lyssignal. Og den lille Punto, den skal dreje til venstre. Han kører ind i en venstresvingsbane. Det er jo meget belejligt. Vi kan komme op på siden af ham. Og der får min kollega lige sagt ind til ham. Det er politiet. Vi skal tale med dig. Hold lige ind til siden, når du kommer rundt i krydset her. Samtidig med, at min kollega lige kigger ind i bilen og giver beskeden, jamen der ser han så også, at føreren ikke har sele på. Endnu en overtrædelse. Min kollega får kontakt med bilisten og bærer ham om at køre ind til siden og standse. Og nogle gange har man sådan en fornemmelse af, okay, men det gør de. Andre gange kan det være lige modsat, at man tænker, jeg er ikke sikker på, at den stopper. Og jeg kommer lige fra Svendsagervej ind mod Mosen med en Punto. Jeg forsøger at bringe til standsning. Han er alene. Men hvis han kører, så kommer vi op mod alene. Vi får se. Jeg er på en lige på vej op mod dig. Det er modtaget. Det er klart, når bilisten drejer, så er man lidt på duvende på, hvad gør han? Øger han farten? Og det holder man selvfølgelig hele tiden øje med, hvordan er bilen placeret. Og et nødvendigt, så kan vi aktivere udgangssignalerne og køre efter ham. Vi forsøger buslommen her ved Rema. Jeg tror, han stopper. Altså, det er en dårlig idé at forsøge at stikke af politiet. For det første er det en øget risiko for en selv og andre trafikanter. Og i langt de fleste situationer, der får vi altså fat i den. Ja, han stopper buslommen. Min kollega, han stiger ud af videobilen, går og retter henvendelse til føreren. Og her der finder han så nok også ud af, at der er et eller andet gær her. Han er formentlig påvirket af et eller andet, så vi skal have lavet en test på ham. Vi får lavet en narkotest af manden, og den slog ud på cannabis. Det vil sige, at han havde altså røget hash, inden han satte sig bag rattet her. Desuden så blev han fundet i besiddelse af 1,5 gram hash, og han kunne heller ikke vise sit kørekort, for det havde han glemt. Det er selvfølgelig dybt uansvarligt at køre påvirket, hvad enten det er alkohol, narkotika eller medicin for den sags skyld, fordi man øger risikoen for alle andre trafikanter, men også for sig selv. Føreren af Fiat'en her, han var særdeles godt kendt af politiet. Og da sagen den kom fra retten, der havde han mange andre sager, der skulle tages med. Så derfor så endte den med, at han fik en bøde på 35.000. Han fik 30 dages fængsel. Han fik en ubetinget frakendelse af kørekortet i 8 år og 9 klip. Vil du se mere fanget politiets kamera, så klik her.